Hvis man ikke har prøvet at spille rollespil før, så er det simpelthen bare at hoppe med begge ben og tage oplevelsen til sig. For ligegyldigt om det er noget for en eller anden, så vil man altid få en oplevelse for livet. Jeg vil gerne have noget ekstraordinært, hvor det var, at man bare kunne gøre en stort set lige, hvad man ville. Være en anden karakter eller en anden rolle. Vi var et par venner, som manglede noget at lave, og vi startede til rollespil for at få lidt sjov ud af det. Og så begyndte jeg sammen med en ven, og så er jeg ellers bare hængt ved det lige siden. Min favoritøjeblik, det er nok, når det er, at der er en konflikt, som opstår, frem for når en konflikt bliver løst. For det er, når konflikten opstår, at det bliver interessant, og man kan udvikle selve spillet, som det er, man har lyst til det. Det går ud over, hvad man nogensinde kan forestille sig i sin fantasi, og derfor så er det bare sindssygt. Altså, det er en vild oplevelse, som indprinter sig og sidder fast altid. Det sjoveste ved rollespillet jo, det er jo, at man kan være med til at rende rundt og skabe spil for de små spillere, for de nye spillere, for at være med til at skabe nye. At komme ud og møde nogle mennesker, som der kommer altid nye mennesker til rollespil, som jeg faktisk prøver at prøve noget nyt, og så ja, det må være møde mennesker, og så selvfølgelig også spillespillet. Med til at give mig en personudvikling, hvor jeg har fået nogle egenskaber, sociale egenskaber, der har gjort meget mere sand til at klare min lærer. Jeg havde ikke så mange venner i min klasse, så selvfølgelig fik jeg en masse venner til rollespil. Men det har selvfølgelig gjort, at jeg ikke har anstrengt mig så meget i skolen for at få de samme venner, fordi jeg havde dem for rollespil. Som delte mine interesser, hvorimod der er mange i klassen, der siger, tænker, det er noget med nogle år, nogle skår og nogle svært. En af de store aspekter for mig i rollespil, det er det sociale aspekt. Og det afspejler sig også i, at jeg har en rigtig stor vennekreds inden for live-rollespil. Man bør jo altid prøve at komme ud i centrum, fordi det er et åbent sted. Det forpligter ikke så meget at springe ud i det første gang, og det gør det rigtig nemt at have med at gøre.